jeg er spirituelt, mentalt medie. Det betyder, at når jeg arbejder, kun mig, der kan opfatte og høre og føle og sense underverden. Ja. Inden for det fysiske, så hører jeg samtlige det, der foregår og sker. Men når jeg arbejder, så bruger underverden min krop til at kommunikere ud af. Så jeg er en budbringer og en døråbner til det åndelige. Og man fik alt eller andet små. Og Ellen, hun havde et skab på sin køkken, når du åbnede op, så de nederste hyldene, der stod der alt det ene, altså kikspakke, eller alt det med som skub med alt det i. Så skal du høre med nogle af flere af din familie, for det viser hun mig. Og der elskede børnene med ind, hun sagde, børnene i flertal. Så jeg tror, du enten har søskende, eller det er også flere børn, der kommer og besøger hende. Hun har mange børnebørn. Det kan jeg så godt forstå som. Og så forstår også den der store barmes, man siger, hun elsker. Mange kommer af ren nysgerrighed. De undrer sig, hvad er det her? De fleste mennesker har en gang i sit liv senset, følt et eller andet, eller hørt en lyd eller et eller andet. Og så bliver man lidt usikker, man bliver bange. Og så er man også nysgerrig, hvad er det? Nogle mennesker kommer en sådan aften som det her, fordi de har en sorg, de har mistet nogen, de har elsket. Og de fleste kommer sådan en aften sådan her, og har lyst til at høre, om det er muligt at få kontakt med sig, og få en lille hilsen. Sådan aften, så er det alt muligt. Der er også nogle gange mennesker, der er totalt skeptiske, og ikke tror på det her, og kommer for at få sig godt grin. Og det er ofte tit, de kommer op bagefter, og jeg er lidt chokeret over, hvordan kan man klare det her. Folk søger en indre forståelse, en indre bekræftelse, at vi er noget mere. Det er ikke bare slut efter det her liv. Det er noget mere. Det, der også sker, det er jo det, at flere og flere unge mennesker i dag har en syvende sans, der vi ikke har. Vi har seks sanser. Vi har de fem følelsessanser, og vi har en intuition, der er den skete. Og så kommer de her indigobørnene og de små børnene, der bare har endnu mere. Og det blev sagt for mange år tilbage, at vores barn skal forblive vores lærermester. Og vores barn i dag, de små børnene, de kan kigge på dig, og de kigger lige igennem dig. For dem er det her helt naturligt. De kan hele, de kan sense, de kan mærke meget, meget mere. Fordi vi har blivet så blokeret med. Men de nye barn, der kommer nu, de blokerer slet ikke mere. Igen, åndeværden gør det her hele tiden, for gør sig at kende, at det er omkring os. Der kun tror jeg, at Bibelen vil snakke om, at vi går op i himlen. Åndeværden er ikke i himlen. Den er her. 1 meter over vores bakkeplan er den anden side. Men frekvensen i den er så høj, at vi ikke altid kan se og føle og høre det. Det kræver nemlig den der, at de sænker sine frekvenser, og vi klarer højene om os. Men det gør også, at vi tit kan mærke, at nogen er hjemme og gør sådan her på vores kind. Vi kan mærke duften. Vi kan se en skygge gå. Ja. Det kan være, at den dør åbnes og lukkes af sig selv. Det er også helt normalt. Vi lever også et helt normalt liv, som vi gør. Naturen på den anden side er helt fantastisk. Vi har bare en lille brugdel af skønheden i vores farve og natur, som det er på den anden side. Det udvikler sig på den anden side. Det læser, det studerer, det er med genforskning, det er med genmanipulering af planter, fordi vi skal have nye planter på jorden en dag. Alt der ligger ind i fremtiden, når man bliver reinkarneret en eller anden gang. Så vores udvikling, sjælsmæssig og menneskelig, den stopper ikke i det her liv. Og hvis man tænker tilbage i tiden på den rivende udvikling, der er sket gennem de sidste 40 år med teknologi, hvor kommer kunskaben fra? Og tit, hvis man spørger de mennesker, der arbejder med de her tingene, der er ingeniører, der sidder og udforsker de her tingene. Hvordan kom du på den her vej? De bliver bare sugt ind i den retning. De bare vidste, at det var det, de ville. Selvfølgelig, den sjæl har jo masser af kunskaber på den anden side.
så udvik man det videre. Så det er et helt venligt liv på den anden side. Det spiser bare ikke mere. Det har vi ikke behov for. Der er ingen biler, ingen fly, ingen tog. Vi er mennesker. Vi skal lære at slippe totalt vores ego. Vi har en sjæl. Og den består af en eneste kraft, der er kærlighed. Men indtil vi mennesker lærer at slutte at være misundelige og angribe andre mennesker, dømme andre mennesker, og tro, at vi selv er så meget bedre end nogen andre, så bliver det her liv meget rent liv. Jeg siger, spæd kærlighed. Elsk det næste, som du elsker dig selv. Der står det i Bibelen, og der er faktisk en af de vigtigste ting. Fordi det handler om at elske en persons sjæl. Ikke hvad personen gør, og ikke hvem den er, er udseende, men hvad sjælen har derinde. Det tror jeg på.